Crane carry er disciplin nummer 2. Og mine damer og herrer, det er 2x15 meter med 250 kilo. Rammen skal helt ind over kridtstregen heroppe. Patrick er klar. Første mand i vælten i anden disciplin, sponsoreret af Mein Advokatfirma. Værsgo til Patrick Christensen. Og der er lige sædvaner, selvom det ikke er en af de lokale, så giver vi ham en stor hånd, når han er første mand i disciplinen. 250 kilo, mine damer og herrer. Det er vanvittigt. Ind over rammen. Retur, vi skal lige have stillet den anden vej. Kom så! Patrick, hjælp ham med vej her, publikum. Kom nu! Rigtig godt tempo. Til Patrick, der har comeback-stævne i dag efter en alvorlig knæskade. Her er han ind over rammen. Og lige ved at søge den for langt. 24,29. Brian Møller Larsen. 90 kilo mod 250 i en ulig kamp. Det er hamrende sikker på, at Brian er ligeglad med. Se der, Pimpi Pim. Så løber vi. Med 250 kilo. Er at sige afsted. Han tager faktisk lige en meter ekstra. Så stærkt går det. Lad os se, om ikke det der bliver forløb i bedste tid. Rigtig, rigtig flot præstation. Hold da kæft. Spillet af Danmarks allerstærkeste mænd. Nu fungerer han som dommer ved en rigtig stor del stærkmandsstævner, og det er en lille verden, hvor alle er venner. Det skal man også kunne jo. Så coaching, instruktioner og opbakning, det er en del af det at være dommer. Og nu er Daniel Brix i gang. Også rigtig god fart her. 250 kilo. Ind over stregen. Helt ind over stregen med rammen. Det var her. Yes, og så går det den anden vej, Daniel. 250 kilo, folkens. Det er der rigtig mange, der aldrig nogensinde vil få løftet fra jorden, ligegyldigt hvor meget de trænede. Daniel, småløber med skidtet. Giv ham lige en hånd det sidste stykke vej. Daniel Brix, ind over stregen. Thomas Høgh er i gang, publikum. Med fysisk stærkeste mand, anden disciplin. Giv ham en stor hånd. Det går rigtig, rigtig stærkt for Thomas her også. Ind over stregen, så kommer han der, og så går det den anden vej. 250 kilo, publikum. Er sig afsted. Gider du give mig en hånd med håndbagagen frem over stepperne? Thomas Høgh! 19-19! Hold da kæft. 19-19! Fantastisk! 19 år gammel Thomas Andersen. I vælten for anden gang i dag. Her er han afsted. Det gik rigtig, rigtig stærkt. Lad os se Thomas den anden vej. Det er rigtig, rigtig, rigtig stærkt, det om at flytte sig op i enden der. Får vi næst bedste tid, kan jeg se. 15.34, næst bedste tid til Thomas Andersen. Det må jeg sige. Så er Ralf Jacobsen i gang. Mine damer og herrer, det går rigtig, rigtig stærkt. Ralf er suveræn, en af de stærkeste i feltet i disciplinen dødløft. Og her der løfter han de 250 kilo, som jeg ved er piece of cake for ham i dødløft. Nu er det med tempo i benene. Jeg synes, det gik rigtig, rigtig stærkt. Han var næsten ikke til at stoppe igen. Gilly Ralf står han, indtil vi får en tid. Tredje bedste tid. 15.81. Hold op. Vi efter Frank O. Jensen. Et tæt stærkt publikum. Her ved pladsen. Centrumpladsen. Foran Hotel Svendborg Skala. Frank O. Jensen, en af de lokale helte. Giver vi en stor hånd. God balance, højt tempo, 250 kilo, det går rigtig stærkt. Men Greve er altså en del af disciplinen her. Han fik den lige nøjagtigt over stregen, og så går det den anden vej. De 250 kilo. Det er ikke kun den ene rådstyr, der er tempo. Men Greve skal selvfølgelig også blive med. Billy, hang en kæmpe hånd her. Det er lige resten af vejen. Her mister han Greve, og det er altså noget, der trækker hud af fingrene, når man gør det for mange gange. Disciplinvinder i den første disciplin, Michael Rasmussen, klar til frame carry. Michael er i gang. Det går rigtig, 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 rigtig stærkt. En hurtig vending. Han nåede lige ind over stregen. Perfekt timing. Og så går det stærkt den anden vej. Det bliver en god tid til Michael. Han vandt første disciplin, og nu ligger han sig i spidsen af anden disciplin. Giant, 200 cm høj, 24 år gammel. Har dyrket kickboxing, hvor han har været en del af landsholdet i 4 år, og har fået 2 andenpladser ved VM og 6 danske mesterskaber i kickboxing. Lige pludselig en dag tropper han op til stærkmandsstævne og siger, det der, det tror jeg bare, det er lige af mig.
Og så bliver han nummer 3 efter to af de aller stærkeste internationale her i Norden. Nikolaj Hansen og Mikkel Leit ved Sjællands stærkeste. Og nu er han klar i anden disciplin ved Fyns stærkeste. 200 cm høj. Han er i nulig kamp mod tyngdekraften her i dag. Men lad os se, om ikke han er klar. Mads Ehrenskjold! 6 gange dansk mester i kickboxing. Den vilje til bringer er rigtig, rigtig lang. Nu går det den anden vej. 250 kilo. Prøv at se, hvor højt han skal løfte det i forhold til de andre atleter. Det klarer han fint. Til gengæld er der lidt længere stinger med undervejs. Mads Ehrenskjold i mål. Så det er altså marginaler, der